Igen. Jeg vil lige fortælle lidt om, hvad der sådan har gjort mig til mig hen ad vejen. Som ung var jeg naiv og usikker, som man jo er, når man er ung. Senere hen i mit voksenliv oplevede jeg også at prøve at have angst. Sådan virkelig angst, tankemylder og søvnløshed i lange perioder. Jeg får lige at gå lidt tilbage også, altså helt til min skoletid havde jeg problemer med mine muskler faktisk. Min mor hun smurte mine ben ind i noget, der hed 7 slags olie, da jeg var barn, fordi jeg vred mig i smerte på grund af vokseværk, eller hvad det var. Jeg døde også med noget rygproblemer og noget, så jeg har nok været lidt i skravl på starten af. Jeg har altid haft dårlige tænder, negle og hår og sådan noget, der ikke kunne gro. Det viste sig jo senere i min voksen eller at man fandt ud af, at jeg havde et for lavt stofskifte. Nå, men nok om det. Til det her med angst. Så udsprang det lidt af nogle livssituationer, der gjorde til, at jeg udviklede det her angst. Og fik også depression, som jeg så fik kæmpet mig ud af efter et år. Og det har virkelig givet stof til eftertanke. Altså det gjorde bare noget bagefter, hvor man ligesom sagde til sig selv, der skal jeg aldrig hen igen. Og man bliver meget mere opmærksom på, hvad for nogle ting i ens tilværelse og sådan noget, man skal undgå, og hvad for nogle ting, man skal fylde i sig selv. Og her i vore dage, hvor man snakker så meget om unges trivsel og den slags, synes jeg, det er så utroligt trist at høre om, at der er så mange unge mennesker, som døjer med det her med syge i det hele taget, altså med angst og alle de her ting. Jeg synes, det er så trist. Og tænker tit på, altså, hvad kan man gøre, og hvad er det dog i vores samfund, som vi skal have ændret. Altså, jeg kan jo huske fra min egen tid med de her ting, jeg har skulle kæmpe med, at det var rigtig svært at få hjælp. På et tidspunkt levede jeg i en del år, 9,5 år faktisk, med en mand, som ikke var særlig sød ved mig det meste af tiden. Der var også gode tider, men det var en hård tid med psykisk vold og den slags ting, og også lidt fysisk indover og sådan noget. Og der fik jeg jo også angst og depression, og det var rigtig hårdt. En rigtig hård periode i mit liv, som jeg ville ønske, jeg aldrig havde haft brugt så mange år på, men sådan er det jo nogle gange. Men jeg kan bare huske fra den tid af, at det var ikke mig, der kunne få hjælp, det var ham, der kunne få hjælp. Det var jeg så var utrolig skuffet over. Heldigvis har jeg været stærk nok til at kæmpe mig ud af det. Måske også fordi jeg har været god til sådan at hvile i mig selv. Jeg har altid i perioder i mit liv klaret mig selv og sådan noget. Så det har nok været min styrke. Men det her med at have en skrøbelig psyke, det er bestemt ikke sjovt. Jeg betegner mig selv som også som et følsomt menneske, så jeg er meget dybt tænker. Jeg tænker meget over ting, og hver gang der er noget, der overgår mig, så tænker jeg straks, der må være andre, der også overgår. Hvad kan vi gøre ved det? Så, Men jeg har også lært, at jeg skal passe på med ikke at favne hele verden og rumme det hele, for det kan man jo ikke. Altså. Men jeg har i hvert fald fundet ud af mindfulness og ro omkring sig, og det her med at se sine begrænsninger i, er, hvad man kan rumme og hvad man skal rumme. Det er vigtigt, at man fylder sig med gode ting. Det er de gode ting, man vokser af. Det er de dårlige ting, man bliver nedbrudt af. Og det er vigtigt at huske, at man skal prøve at finde ud af, hvad er det for nogle ting, man vokser af, og hvad er det for nogle ting, man bliver nedbrudt af. Og så undgå de ting, man bliver nedbrudt af, så vidt muligt. Det var bare lige det. Hej.